Ung, sort, smuk. Alt handler om at gå. Hvordan man får sine fødder til at gå. Benene som går. Det er helt absurd og åndssvagt. Flytter kroppen fra et punkt til et andet. Terræn udfordres og udforskes. Alt handler om at gå. Hvordan man får sine fødder til at gå. Gå, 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 gå og gå. Jeg går, og jeg er inde i mig selv. Ung, sort, smuk. Bevæge sig fra sted til sted og vride kroppen. Det er i sig selv godt for helvede. Bare jeg ikke en dag falder. Jeg vil sidde og kigge. Det er det, jeg kan. Det er det, jeg gider. Det er det, jeg vil. Ikke bruge hjernen for meget. Og det er godt. Jeg er klog et øjeblik ad gangen. Kan jeg bruge nuet til noget nu? Det er væk i morgen. Kan jeg så bruge det i morgen, det der er nu? Eller kan jeg lige så godt spare det? Det er helt absurd og åndssvagt. Det øjeblik tænker jeg tit på. Tingene sker, når de vil ske. Det er bare at sige til sig selv, at det ikke varer ved. Det slutter et sted. Et sted. Jeg er klog et øjeblik ad gangen. Rædselssyner rykker ind. Hvad er det, der sker? Som om jeg er spredt for alle vinde. Rædsel. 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 Min krop på vej til en ny tilstand. Ikke i balance. Mine øjne er ikke helt åbne. De går ondt i krogene. Hvad er det for en leg? Hvordan man ånder ind gennem næsen og ud gennem munden. Hovedet får det bedre. Kroppen får det bedre. Når jeg er ved at vågne, er jeg tættest på at blive sindssyg.
når jeg er ved at vågne, er tættest på at blive sindssyg. Jeg er klog et øjeblik ad gangen. Hold på mine tanker. Der skal være plads til tiden. I går er væk. I dag er snart væk. I morgen er ikke begyndt endnu. Den lave sol stikker igennem sorte grene. Det er den klassiske model. Det er som om det gør ondt i øjnene. Modlyset er for stærkt. Mit blik er ude af stand til at stille skarpt. Hvor er sjælen? Det handler om at forvandle ingenting til noget. Ønsket om at blive ved med at elske. Blive ved med at føle. Det giver god mening. Når vi går ud, så er det for at sætte en fælde op for virkeligheden. Og virkelighedens leverpostej i køleren, den tænker jeg på. Det giver god mening. Alt er på plads. Sæt. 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 Premiumbeat.com. Valter. Valter. Den var.